I december måneds udgave af Hvad går der i byens biografer skal vi igen se på 5 film. Jeg har udvalgt 5 af slagsen, som bliver helt særlige oplevelser i december måned, så du ved, hvad du skal gå ind og se. I dag er vi i Imperial, som er en af Københavns flotteste, mest solide biografer. Der er blevet lavet lidt om, som man kan se i baggrunden, så de er klar til julegæsterne, og de er klar til at vise store filmoplevelser på det kæmpe store filmlaget i den store sal, hvor man kan blive suget ind i en film og sidde og nyde den sammen med en masse andre mennesker. For det er jo også det, film er. Det er jo en oplevelse af at sidde i et rum, hvor vi sammen får en oplevelse, og hvor vi kan tie helt stille, lægge vores telefoner fra os og bare få fortalt en historie. Det er jo det vigtigste, vi har at give videre til hinanden. Det er jo de historier, vi fortæller. Det er de vinkler, vi har på tilværelsen, og gerne i kunstnerisk form. Så kom med. Jeg vil hoppe ind i salen nu og præsentere de 5 film, som der er blevet udvalgt her i december måned. Velkommen til. De har fundet en deroppe, som kan føre jer sikkert frem. Og de siger, at folk derfra de har flere hundrede års erfaring med vejret, floderne og gletsjerne. Øen er helt anderledes end Danmark. Folk der, vejret, vinteren er helt forskellige. Mange flytter fra østkysten på grund af vulkanen, der er gået i udbrud. Ja, I passerer jo nok ikke lige forbi vulkanen. Det kan godt blive svært at aflæse floderne, som kan stige mere end normalt. Folk siger, at vulkanen den udsender en stank. Som om, at jorden har skidt i bukserne. Jeg ved godt, at din opgave indimellem kan forekomme gigantisk. Der er jo ikke nogen, der bilder sig ind, at det bliver nemt. Og derfor blev du udvalgt. Men glem det. Og tænk på apostlerne, der blev sendt ud for at prædike for verden. Hele verden og alle i den. Denne elendige, ynkelige flok ensomme mænd. Men de gjorde det. Og af den grund er ingen opgave umulig. Og derfor er din opgave heller ikke umulig. Månedens første film er en ret speciel filmoplevelse. Det er sådan en rigtig islandsk vildbasse med masser af ro, kunne man sige. Det lyder måske mærkeligt, men man kunne sige, at den var kvadratisk konstrueret og kunstnerisk. Det er Hylnur Palmason, den islandske billedkunstner, som senere blev filminstruktør uddannet fra den danske filmskole, som her er klar med sin 3. spillefilm. Vandskabte land er virkelig en særlig filmoplevelse. Man kan allerede se det i traileren. Alt er skudt i et kvadratisk billede, nærmest som om vi skal være på afstand med et gammelt kamera af, hvad det er, der foregår i den her fortælling. Handlingen foregår i slutningen af 1800-tallet, hvor en ung præst ved navn Lukas bliver sendt til Islands yderkant, fordi der skal bygges en kirke. Altså skal han ud og missionere, men samtidig kommer han igennem nogle oplevelser, prøvelser og udfordringer, som nærmest gør ham til en af apostlene, der skal ud i verden. Det er Elliot Crosset Hove, som spiller hovedrollen her. Han har tidligere arbejdet sammen med Palmason, både i kortfilmsgennembruget En Maler, hvor han spiller en noget aparte ung mand, som opsøger sin far. Han har også sidenhen spillet hovedrollen i Vinterbrødre, som var gennembrudsfilmen for Palmason, der modtog Bodilprisen for bedste film, og som foregik i det her kalkbrud, hvor et brødrepar både slås og måske lidt er forelsket i den samme, måske lidt ikke rigtig ved, hvad vej vindene blæser.
Nu er Palmason så klar med den her fortælling, hvor en dansker drager til Island. Det er store, store naturbilleder, man skal forestille sig her. Altså, alt går egentlig utrolig langsomt, men alligevel er hver eneste scene en lille bitte kunstværk i sig selv. Hlynur Palmason formår altid at skabe noget interessant fra scene til scene. Altså, det er lidt en fornemmelse af, at man er trådt ind i et galleri et eller andet sted i verden, og pludselig står man og bliver fuldstændig fanget af den her særlige installationskunst, som er på væggen. Det kan være en scene, hvor nogle mænd bare går hen over et nedslidt landskab, men hvor kameraet på en eller anden måde begynder at danse rundt om den, bevæge sig stille og roligt, men alligevel utrolig vildt. Man kommer til at sidde og tænke på nogle af europæisk kunstfilms helt store instruktører, når man ser vandskabte land. Det, der er så særligt ved Palmasons blik, det er, at han får sat sine skuespillere i scene, men det er aldrig dem, der indtager hovedrollen. Det er altid omgivelserne, der spiller en helt særlig rolle i hans film. Det var det i Kalkbruddet tilbage i Vinterbrødre, og det er det i den gang også her i Vandskabte Land. Palmason hiver og flår i billederne, han trækker dem i alle mulige retninger. Han lader nogle gange skuespillerne spille, hvor han så bare fjerner kameraet, kører ud i landskabet, kører lidt rundt. Vi kan høre dem et sted, men vi ser dem ikke. Og pludselig er han så tilbage igen ved dem, uden vi rigtig har lagt mærke til, at de egentlig var væk. Elliot Kosetove er blevet nomineret til en European Film Award for den her præstation. Og det forstår man godt. Elliot Kosetove er en af vores helt store skuespillere i de her år, når det kommer til det intense og nærværende skuespil. Han kan som meget, meget få trække en scene i en retning, vi ikke havde regnet med. Simpelthen fordi vi ikke kan aflure ham. Vi ved ikke rigtigt, hvad der ligger i den usikre mimik, og den alligevel fanden i voldskhed, han udstråler. Den får han virkelig sat i scene her som præsten Lukas, der er meget overbevist om, at han kan udbrede en vis trosretning til de vilde islændinge, men som stille og roligt finder ud af, da han kommer frem og skal til at have bygget den her kirke, at der også er andre ting i livet. Han møder blandt andet den lokale kvinde Anna, som er spillet af Victoria Carmen Sonne. Og sammen formår de at bygge sådan et lidt stenet forhold op, hvor der hele tiden er små antydninger af, at der måske er mere i den menneskelige natur, end der er i det der med at tro på en større ting. Dermed så bruser naturbillederne altså rundt omkring os. Den islandske natur har sjældent stået mere markant frem på film, og alligevel er kameraet distanceret. Det følger bare med, det kigger, det overvejer af og til, på vegne af os, der ser med, hvad i alverden er det her betyder. Det er fuldstændig umuligt at gå fra Vandskabte Land uden at tænke over filmen. Det er ikke sådan en film, hvor man tøffer ud og siger, nå, hvor skal vi så gå hen og drikke en kop kaffe og snakke om, hvordan vi har det? Ej, Vandskabte Land, det er sådan en film, hvor man er nødt til at sige, hvad i alverden er det, jeg lige har siddet og set? Hvad er det her? Hvordan så du det her? Hvad var det for et mærkeligt forhold, der var imellem de to mennesker, der mødes? Hvad var det for en underlig vej, der var hele vejen derhen? Handler det her om en rejse ud for at missionere? Eller handler det her i virkeligheden om, hvad den menneskelige natur gør ved os, og hvordan den natur udenom os kan påvirke den menneskelige natur? Der er masser af spørgsmål, der bliver stillet i Vandskabte Land. Heldigvis findes der kun meget få svar, og ser man traileren, så har man allerede en god fornemmelse af, at vi har at gøre med en helt særlig filmoplevelse, som er på dansk og på islandsk, og som man virkelig skal unde sig selv at se. Og derfor så vil jeg sige, lige den her, der kunne man for eksempel gå i Falconær-biografen på Frederiksberg, som har fået lavet nogle ret lækre sale, hvor der heller ikke kan være så mange mennesker, og derfor kan man på en eller anden måde sidde med det store lærred og få oplevelsen for sig selv. Så Vandskabte Land, det er sådan en film, man rigtig skal glæde sig til her i december. They don't look scared in the Crown Victoria. Yeah, they're laughing. These guys aren't laughing. Where? In the country square. What does it matter what they're doing in other cars? I want to know how scared I should be. Thank you.
Life is good, Jack. As long as the children are here, we're safe. May the days be aimless, like the seasons drift. Do not advance the action according to a plan. Den næste film, man skal glæde sig til i december måned, det er Noah Baumbachs nye film White Noise, eller Hvid Støj på dansk. Det er lidt en speciel biografoplevelse, fordi den kun kører ganske kort. Det er nemlig en Netflix-film, og Netflix har i de senere år excelleret i at sende film ud i alverdens biografer i meget kort tid, hvilket har fået mange filmfans til at rynke på næsen og sige, hvad er det, Netflix har gang i? Og der er forklaringen simpelthen, at for at blive nomineret til de allerstørste filmpriser, såsom en Oscar-statuette, så skal man have biografpremiere. Og det omgår verdens største streamingtjeneste så ved, at man sender en film ud i biografen i en 14-dages tid. Men White Noise er sådan en film, man bør se på det store lærred, og derfor er det bare om at komme i biografen i løbet af december og få set den her film. Noah Baumbach er en af USA's allermest interessante filminstruktører. Han har over en årrække altid insisteret på at skrive sin egen film, uanset om det er The Squid and the Whale eller Marriage Story, så formår han at skabe et fuldstændig fantastisk intens drama. Men han gør det altid med nogle kunstfilmgreb, som på en eller anden måde ikke passer ind i mainstream-filmen, som vi kender den i dag, og alligevel gribes vi hver gang. Det er et af de bedste eksempler på det er hans lille sort-hvide mesterværk Frances Ha, hvor han med Greta Gerwig i hovedrollen som en ung kvinde uden retning i livet, formår fra den ene scene til den næste at skifte i tonart og stemning. Nogle gange er det nogle mumlende små scener, hvor to sidder og taler sammen. Andre gange løber den kvindelige hovedperson direkte igennem billedet og ud i New Yorks gader til Modern Love af David Bowie. Det er en filmperle af de helt sjældne, og sådan nogle film laver Noah Baumbach altså bare. Det, der er særligt ved White Noise, som han nu kommer med, det er, at han ikke selv har skrevet den. Det har derimod en af USA's allerstørste forfattere de seneste 50 år, Don DeLillo. White Noise er nemlig en fortælling, som DeLillo skrev i romanform og handlede om et USA i 1984, hvor alt er fragmenteret, frapperende og medieret. Det er fuldstændig umuligt at føre en samtale i det her univers. Alt er små bidder af nyheder, sladder, fortællinger om, hvad USA er for en størrelse, hvad det er for nogle mennesker, der befolker den, og ingen kan rigtig finde hoved og hale i det. Midt i det her finder vi en midaldrende mand, der er akademiker. Han bliver spillet af Adam Driver, og han prøver på en eller anden måde at få sin familie til at hænge sammen. Men det er ikke så nemt, når man ikke kan tale sammen mere. Dermed bliver White Noise en slags dystopi over et Amerika, som vi om noget kender det i dag. Altså en fragmenteret virkelighed, hvor nogen mener det ene, nogen mener det andet, og det de andre mener er noget rigtig lort. Adam Drivers kone spilles af Greta Gerwig, som vi altså så i Frances Ha, og som i øvrigt privat danner par med Noah Baumbach. Man kan godt forvente her, at vi får en lidt satirisk fortælling. Man kan allerede se det i traileren. Altså, det her er faktisk ret sjovt, men det er også rigtig trist. Og dermed rammer Baumbach den tone, som han er en fuldstændig utrolig mester til. Han trækker tempoet ud af sine scener for både at gøre dem sjove og eftertænksomme. Det så vi især i Marriage Story, som han også var Oscar-nomineret til bedste manuskript for. Det var en film, hvor Adam Driver og Scarlett Johansson spillede et kreativt par fra den øvre middelklasse i USA, som desværre ikke kunne finde ud af det mere, og pludselig var der problemer med det med, hvem der skulle have barnet og hvem der ikke skulle. Det blev en ret modbydelig fortælling, men også med skuespil på et helt exceptionelt niveau. Baumbachs manuskripter har det nemlig med at kunne lægge op til store skuespilpræstationer. De har det med at kunne lægge op til diskussion og refleksion. Og så er det jo spændende den her gang, når instruktøren ikke også er manuskriptforfatter, om han har fundet den tone, der skal til.
traileren tyder på det, så det er bare om at komme i biografen og se den. Det vil være oplagt at vælge sådan en rigtig kunstfilmsbiograf, hvor cineaster sidder med hornbrillerne og rullekraven og knipser lidt undervejs over de gode replikker, og hvor der nok bliver serveret kaffe frem for popcorn og sodavand. Det kunne være en biograf som Gran, man kunne gå i der. Under alle omstændigheder skal man unde sig selv at se en ny Noah Baumbach-film, når den har premiere. Det er altid en stor oplevelse. Why do you come to us? I just want to keep my family safe. Treat them as our brothers and sisters. Teach them our ways. Keep up, Forest Boy! If you want to live here, you have to ride. Let's do it. Just breathe. Breathe. Outcast, that's all they see. I see. Like you, I'm supposed to fight. Protect the people. Let's get it done. Selvfølgelig er december også lige med storfilm. Det er jo en måned, hvor mange folk har fri hen imod slutningen af den. Og derfor skal der selvfølgelig også være den her film, der samler. Den her film, som man bliver nødt til at gå ind i biografens mørke og se. Tæppet går til side, og hvad skal der så ske? Sådan en film er jo en, som mange fans har ventet på de senere år. Det er Avatar 2. The Way of Water. I 2009 revolutionerede James Cameron filmbranchen, da han lavede Avatar, den her fortælling om blå væsner i Pandora. Og det blev jo en meget, meget stor 3D-succes. Det var en fortælling, hvor publikum blev suget ind i hvert eneste billede, hvor der var nogle visioner, som sjældent er set i moderne film, og hvor man tænkte, det her, det må blive en filmserie som Ringenes Herre eller noget i den stil. Men det blev Avatar ikke, altså indtil nu. Det har taget lang tid at finde ud af, hvordan man skulle løse den nye. Der har været noget nedlukning af biografen de senere år, der forsinket det endnu mere. Men nu er Cameron altså klar igen, og han er ikke bare klar med en 2'er, han er også klar med en 3'er, han er også klar med en 4'er. De er allerede indspillet efterhånden. Så derfor så kan man godt forvente, at der over de næste år kommer til at være rigtig meget stemning og fest for Avatar-fans. Avatar er en filmisk oplevelse af de helt sjældne, men spørgsmålet er, hvordan man på en eller anden måde får gjort den ny og frisk igen her 13 år senere. Fordi der er jo sket meget med filmmediet siden, der er sket meget med teknologien, og man kan jo diskutere, om 3G er blevet overhalet. Er det i virkeligheden stadig interessant at se 3D? Altså på et tidspunkt lige efter, at Avatar kom og udstak en ny retning, så skulle enhver stor film med respekt for sig selv være 3D, og så var det sådan et eller andet med, at en gang imellem, så kom der et fly flyvende hul i hovedet på en, eller en lille fugl, der kvidrede i en animationsfilm et eller andet sted. Det er man gået væk fra igen i filmbranchen. Så det er spændende, hvad der er at bidrage med den her gang, hvor vi ved, at der ankommer nogle ubudne gæster til landet så langt væk, og at en ny familiekonstellation må kæmpe imod de her mennesker. Det er stort set det, vi ved, men vi ved også, at der er nye folk på rollelisten, og rigtig meget af filmen er optaget under vand.
Det er selvfølgelig i sig selv en teknisk udfordring. Det med at filme under vand, det med at se det der med, at ting klæber til hovedet. Det med at se, hvordan man i 3D ligesom kan udfolde det, bliver ret interessant filmteknisk. Men det, der bliver endnu mere interessant, det er selvfølgelig at se, hvordan skuespillet ligesom formår at inkorporere det her. En af de nye, der er med, det er Kate Winslet. Hun er ikke fremmed for James Cameron, fordi hun var jo en af de berømte hovedroller i Titanic, hvor folk lige siden har sukket efter, at Kate og Leo skulle finde sammen. Og Leo er jo i det her tilfælde selvfølgelig noget DiCaprio, men det behøver jeg jo ikke fortælle jer. Det Kate Winslet har været ude at fortælle om den her film er ret opsigtsvækkende. Winslet har brugt et halvt år på at lære at dykke. Hun har været sammen med elitedykkere for at kunne træne sig op til sin rolle, som altså i ret store dele foregår under vand, det hun skal spille. Hun har lært at holde vejret i mere end 7 minutter, og inden hun gik i gang, havde hun aldrig rigtig tænkt over, hvor lang tid hun kunne holde vejret under vand. Så man kan godt forestille sig, at ambitionerne er store med den nye Avatar. Man kunne også godt forestille sig, at der er nogle udfordringer rent 3D-mæssigt, men man kunne jo også godt forestille sig, at når man har lavet en film, der tager 3 timer og 10 minutter og er en efterfølger, så har man noget, man gerne vil sige. Man har noget, man gerne vil vise rent teknisk. Man har noget på hjerte simpelthen. Og derfor så må vi forvente, at Avatar bliver den her store biografbasker. Det er ikke Camerons længste film, fordi den var næsten 3,5 timer og hed netop Titanic, som vi talte om før. Men det kan jo være, at han kan overgå sig selv med Avatar 3 eller 4 her. I øvrigt er det ikke så lang tid siden, at instruktøren blev forholdt det her med, at han laver meget lange film. Og det blev han faktisk lidt sur over i et interview. Fordi som han sagde, altså når han kigger på folk, der sidder og ser serier, så sidder de gerne 5 timer i træk og bare bencher løs. Så hvorfor skulle man ikke kunne gøre det i en biograf? Man kan jo sådan set med hans tilladelse bare rende ud og tisse, når man vil. Det kan man. Når man ser serier, så kan man også det, når man skal se Avatar. Og derfor så er der en lille kulturel tisseforskel her, kan vi konstatere, mellem film og serie. Spørgsmålet er, hvor mange der overhovedet kan finde på at rende ud undervejs, når de skal se den nye Avatar-film. Jeg tvivler på, at det er særlig mange, fordi man bliver jo suget ind i Camerons univers, når han laver sine gode film. Og det er selvfølgelig sådan en film, der skal ses med den store teknologi i den store biografsal. Vi sidder her allerede. Vi er i Imperial, og det er sådan et sted, man skal skynde sig ind og se Avatar 2, The Way of Water. Det er lidt af en verdenssensation, at vi her 13 år efter etteren får toeren i Avatar-universet, og det bliver godt nok spændende at se, hvad det er, Cameron har fundet på. Ud fra traileren, så lover det i hvert fald godt. Og hvad med dig? Du har måske bare ikke fundet den helt rigtige endnu. Nej, det har jeg ikke. Hej. Hej. Tomme. Altså, prøv at se. Nå ja. Jamen, det er bare fordi, jeg leder efter noget seriøst. Du skal nok finde en, der kan gøre dig lykkelig. Ja, men jeg er sådan set ret lykkelig. Jeg hedder Thomas. Jeg hedder Anna. Anna, hvad for noget musik hører du? Jamen, på vej herud, der hørte jeg Poul Krebs. Poul Krebs? Mm. Kan du godt lide ham? Han er... Det... Jeg hørte ikke Poul Krebs. Det var bare en dårlig joke. Nå, okay. Man kan ellers noget i ham, Poul, der. Ved du godt, hvor sindssygt irriterende du er, når du forelsker? Vi har det meget sjovt sammen, synes jeg. Jeg er ikke bange! Jeg tror sgu, hun kunne være den rigtige, Nico. I har været på 2 dage. Du kender hende ikke endnu. Skal vi lige snakke lidt om din DVD-samling af romantiske 90'er komedier? Det kan vi da godt snakke om. Ja. Det er de bedste film i verden. Det er perfekt kærlighed. Præcis. Ja. Og det er det, der ikke eksisterer. Så er jeg ikke. Er du sød lige at holde din kæft? Det er jo Poul, for fanden. Så nogen som os har jo brug for en kæreste. Hvad med de spisestol her? Jeg har bare selv lavet dem der. Vi skal vel også bruge nogle af mine møbler? Skal vi det? Det behøver faktisk ikke at være sådan en kæmpestort bryllup for min skyld. Rådhus og en fest til haven, synes jeg også er hyggeligt. Det kunne også blive gift på et gods. Mm. Jeg synes, det er meget rart at vide, om du overhovedet har lyst til at bo her. Det har jeg. Men derfor kan vi jo snakke om det, hvis der er nogle ting, vi har brug for at snakke om. Det kan, det behøver vi ikke. Hvorfor gider du mig ikke mere? Men skal I så have nogle unger snart?
Nu skal vi bare være dig og mig og snakke og hygge og hate på fucking klamme mandesvin. Gud, hvor lækker. Jeg synes, at det er røvsygt at gå i humor. Røvsygt! Ja, præcis. Det er det, jeg mener. Vil du mig? Vil du bo her? Og jeg ved det ikke. Nej, men sådan her er virkeligheden. Livet er sgu også for langt til at være sammen med den forkerte. Kort. Så skal vi til endnu en dansk film, og en af de danske film i år, der har en af de allermest elegante titler, Elsker dig for tiden. Det er selvfølgelig en kommentar til Susanne Biers nullerklassiker, Elsker dig for evigt. Men her er det selvfølgelig også en kommentar til, hvad det er for en generation, Julie Rudbeck og Jesper Suslak, som debuterer som filminstruktører og filmskaber, har at fortælle om. Den her generation i 30'erne, som egentlig er føler sig for unge til at binde sig helt til en partner, men også er efterhånden ved at være så gamle, så det der med at, med at få børn, det skal til at være. Julie og Jesper, som de bare kaldes af fans, de debuterede et helt andet sted. De har lavet lidt satire over på Danmarks Radio, og så lavede de serien 29 for nogle år siden, som blev til en håndfuld meget succesfulde sæsoner, hvor venneparet Julie og Jesper fortæller hinanden om, hvad der sker i deres liv, og hvor vi ligesom så oplever dem og deres vennekreds for fuld udblæsning. Det er ikke kedeligt, det er nærmere rigtig, rigtig sjovt, men det er ikke sådan lovklaskende morsomt. Det er mere den her nyere genre dramedy, som virkelig udfoldes på dansk. Julie Rudbeck og Jesper Suslak har en helt særlig fornemmelse for, hvor man stikker kniven ind, men samtidig kan grine af det. Altså, der ligger en smerte i 29-serien, som på en eller anden måde skal rime på hjerte, men som allermest rimer på, at man kan genkende sig selv, og man kan grine af sin egen hverdag igennem de tos fortælling. Nu er de så klar med Elsker dig for tiden, og det bliver ret spændende at se, hvordan man går for det her serielle univers, hvor to mennesker ligesom beskriver et liv over mange år, til hvordan man i dramatiske buer og på en god halvanden times tid kan skabe et komediedrama, som på en eller anden måde bliver nærværende. Fortællingen handler om to unge mennesker, der mødes, de bliver forelsket i hinanden. Den ene er håbløs romantiker, det er naturligvis manden. Den anden er i gang med en karriere og tror ikke så meget på det der med, at man rigtig kan forelske sig. Det er naturligvis kvinden. Og derfra så begynder de pludselig at finde ud af det. Måske bliver de nødt til at flytte sammen, for det gør man jo. Men hvad sker der så i hverdagens trummerum, når man først har fået alt det, man skal have? Hvad gør man så? Hvor går man hen? Bliver man siddende, eller skrider man videre? Det er ligesom historiens kerne her, og vi kan se i traileren, at den har nogle meget tydelige ligheder med serien 29. Vi er i København, vi er i den aldersgruppe, det handler om, og så er vi i det helt særlige univers af tvivl. For det var egentlig meningen, at serien 29 skulle have heddet det oprindeligt. Den skulle have heddet tvivl, fordi det her det er en generation af folk i midten af 30'erne, som konstant er i tvivl om, hvad vej skal jeg egentlig? Hvad har jeg egentlig brug for? Hvad er godt for mig lige nu? Og det kan man jo kalde egoistisk, men man kunne også sige, at det var lige så selvrealiserende, som den generation forældre altid har været. Det helt særlige ved Jesper Suslak og Julie Rudbeck, det er, at de altså kan spide det her. De ser nogle ting i tiden. De tør forstørre dem, men de tør også gå til dem rent dramaturgisk og meget, på meget dramatisk vis undervejs. De spiller selv med. Julie Rudbeck har faktisk den bærende hovedrolle. Jesper Suslak er mere en birolle. Og dermed kan man roligt sige, at hvor serien 29 handlede om meget selvoptaget mennesker, så er filmen Elsker dig for tiden om noget også selvoptaget, fordi den er nemlig både skrevet, spillet og instrueret af makkerparet Julie og Jesper, og det er en af de film, jeg personligt har set allermest frem til her i 2022, for kan de løfte seriens univers over i filmens univers og forhåbentlig twiste den til at gøre noget nyt og anderledes, så har vi at gøre med en af de helt store filmoplevelser. Traileren lover godt. Det her,
det er sådan en film, man skal gå ind og se mellem jul og nytår. Få et godt grin, få lidt til eftertanken. Og man kunne meget passende gøre det i Empire på Nørrebro, fordi rigtig meget af serien 29 faktisk foregår på Nørrebro. Og dermed så er man jo i The Hood, altså man er der, hvor alt det her ligesom udspringer fra, og hvor man kan få en fornemmelse af at gå direkte ud i universet bagefter, at man har set filmen. Så jeg vil absolut anbefale, at man skynder sig ind og ser Elsker dig for tiden. Jeg tror, at du har været i jordens højde. 여기. 규다수 씨 아내 송설아입니다. 많이 놀라셨겠습니다. 웃는 거 봤어? 젊고 예쁘고 외국인이어서 피의자가 돼야 되냐? 알리바이 입증된 거야. 예쁜 거 인정하시는 거네요. 아유, 되셨나. 그 친절한 형사의 심장을 가져다 주세요. 난 좀 갖고 싶네. 저 거기 없는데요. 그럼 어딘데요? 저 울지 말아요. 조금만 더 참아요. 우리 일을 그렇게만 하지 말아요. 우리 일 무슨 일이요? 당신을 끌어안고 행복하다고 속삭인 일이요? 내가 그렇게 만만합니까? 내가 그렇게 나쁩니까? 살인은 흡연과 같아서 처음만 어렵다. Sydkoreansk film er noget af det hotteste i den internationale filmbranche de her år, lige siden især Parasite hjemtog en Oscar som første udenlandske film nogensinde. Så har man virkelig skælet i den retning, sagt, hvad er det dog, der sker i sydkoreansk film? Og en af de ting, der sker her 6 år siden hans seneste film, det er Park Chan-wook. Han er en meget, meget sjælden instruktør, og med Decision to Leave, som han modtog en pris ved den fornemme filmfestivalen i Cannes for, så tror vi, at når vi har set traileren i hvert fald, at det her det kan blive en helt særlig filmoplevelse. Park Chan-wook er en meget, meget særlig instruktør. Mange har nok set hans mørke, dystre mesterværk Oldboy fra starten af nullerne. Men han har siden virkelig excelleret i at lave nogle film, hvor han tør gå meget langt ud. Han startede egentlig helt fra bunden, skulle man til at sige, i filmbranchen. Han drømte om at være filmskaber, studerede filosofi på universitetet og begyndte så stille og roligt at skrive essays og artikler om film, hvorefter han begyndte at være med på filmsæt, og til slut fik han så simpelthen lov til selv at blive filmskaber, og der har han godt nok ikke skuffet siden. Hvis man har set The Handmaiden for nogle år siden, så ved man, at det her det er altså en filmskaber, som laver store tabloer af billeder i meget mørke og dystre indstillinger. Og så ved vi også, at vi har at gøre med en filmskaber, som på intet tidspunkt går på kompromis med, hvad han vil fortælle om. Altså, det kan være forbudt kærlighed, det kan være pædofili, det kan være incest. Han trækker altså virkelig tæppet væk under mennesker og siger, hvad er det egentlig, der ligger og simrer af frygtelige og forbudte drifter det bag os alle sammen. Det helt særlige ved den nye film her, det er, at den ligner altså noget, der er inspireret af instruktørens helt store forbillede Hitchcock. Hitchcock var manden, der ligesom satte gang i Wooks store filmiske interesse med filmen Vertigo. Og det her, det kunne godt ligne sådan en rigtig film noir ting, vi skal til at se i Decision to Leave. Det handler i hvert fald om en politimand, som er i gang med at efterforske en ulykke, hvor en mand er blevet slået ihjel eller er faldet ud et eller andet sted.
Og stille og roligt begynder han at fatte interesse for mandens enke, som måske ikke virker helt så ked af det, som sådan en burde. Dermed har vi altså at gøre med dystre billeder, særlig lyssætning og en femme fatale. Altså en helt klassisk film noir, som bare aldrig bliver helt klassisk, når det er Park Chan-wook, vi snakker om. Den her film, det er sådan en, hvor man ikke aner, hvad der kommer til at ske, når man kommer ind. Det lader til, når vi ser traileren, at der er lidt mere fart og tempo i, end der plejer at være i instruktørens film. Det kunne være ret interessant, hvis et kriminalplot ligefrem var drivende. Hvad retning kan man, hvad kan en kunstfilminstruktør trække sådan en fortælling i? Kunstfilm er jo som regel noget, der går en smule langsomt. Tænk bare på Vandskabte Land, som vi talte om, som den allerførste film, man skulle se her i december. Men her i slutningen af december lader der altså til, at der kommer en sydkoreansk instruktør, som prøver at udfordre konventionerne for, hvad en auteur, som den slags instruktører kaldes, kan finde på at lave for en slags film. Man skal glæde sig til Decisions to Leave, og man skal først og fremmest huske at gå ind og se den på en skærm, hvor man kan blive suget ind i biografens mørke, fordi det her det er altså en dyster sag. Jeg vil anbefale, at det er sådan et sted, man enten går klassisk på den og stikker over i Dagmar eller Gran og nyder forestillingen. Men hvis den nu bliver sat op i Palads, så er Palads altså også begyndt at blive en biograf, der har de her, virkelig lækre lydsystemer, som har nogle skærme, der virkelig kan noget, og bliver den vist i en lille sal her, så er det nok den, jeg vil vælge at gå ind og se den i, fordi der er en eller anden knugende tæthed i Wooks film, og jeg vil sige, at det kunne være et godt bud på et sted at gå ind og se. For eksempel, hvis man nu skal i biograf med nogen, der måske ikke er så glade for kunstfilm, så kunne man jo sige, jamen stik i ind og se Avatar, eller Elsker dig for tiden, og få en stor filmoplevelse, så stikker jeg ind og får sådan en lidt hornbrillet oplevelse, hvor jeg sidder og smager lidt på filmen. For det er det, man gør med Park Chan-wook. Det skal man ikke tage fejl af. Det her, det er sådan en kunstfilmsinstruktør, som man rigtig godt kan lide, hvis man går rigtig meget op i film, og som man ved, at man skal kunne lide, hvis man går rigtig meget op i film. Ligesom Alfred Hitchcock. Men det var altså den her måneds film, decembers film. Man bør se dem alle fem. Kan man ikke nå det, så håber jeg i hvert fald, det har givet en lille smule smag på, hvad man bør se. Og så vil jeg ellers gå i gang med en af de fem film her. Lidt sodavand og popcorn. Jeg skal sørge for ikke at smaske for højt. Og så tror jeg ellers bare lige, at jeg slår benene op og er klar til den helt store filmoplevelse.